hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en mega efterspurgt video. Jeg tror en af de første videoer jeg lavede på min kanal, det var en rygprank på en af mine bedste venner Nikolaj. Og der er mega mega mange af jer der rigtig gerne vil se en ny. Problemet har bare været at jeg ved ikke hvem jeg skal prank, fordi efter jeg har lavet den, så tænkte jeg okay, så vil folk godt kunne regne ud at det også var den. Så jeg kunne ikke lave den på en ven, og jeg 100 på min mor også vil regne den ud. Men så tænkte jeg, min far, han følger ikke særlig meget med i min YouTube, og han ved ikke rigtig til de her pranks. Jeg tror faktisk ikke han har set nogen af mine pranks. Og jeg ved han ikke har set min lyrik prank. Derudover så er han engelsk. Derfor har jeg valgt en engelsk sang, fordi vi plejer at skrive engelsk sammen. Han er sådan en mand, jeg tror ikke rigtigt, han har ikke så meget humor, når det kommer til sådan noget, så jeg tror bare, han kommer til at synes, jeg er mega mærkelig. Men sangen, jeg har valgt, det er I Kissed a Girl by Katy Perry. Og så skal jeg egentlig bare se, hvordan han reagerer. Så selvfølgelig til jer derude, der har svært ved engelsk, det er jeg rigtig ked af. Men sangen handler om en pige, Katy Perry, som er ude til fest og kysser med en pige, og hun synes sgu, det var meget sjovt, og hun blev lidt overrasket, og hun har en kæreste, så hun ved ikke lige, hvad han vil tænke, og derfor tænker jeg, at det vil være meget realistisk, fordi jeg har en kæreste, og det ved min far godt. Og kysser min pige i forhold til mig, så jeg tænkte bare, at den matchede helt perfekt. Så jeg startede med at skrive... Min far til gengæld, det er, at han er mega hurtig til at svare. Når jeg har en samtale med ham, så er det som om, så sidder han bare og har hele samtalen med mig, indtil den slutter. Så jeg tænker også, at det var meget klogt at have med ham, fordi jeg ved, at han svarer, så skal jeg ikke stå og filme her en time og vente på hans svar. Så nu venter vi bare. Okay, nu har han bare skrevet what? Okay, fordi this was never the way I planned, not my intention. Så han spørger, hvad er det, der ikke var min intention? What have you planned? Okay, men nu kommer det akavet. I got so brave, drink in hand, lost my discretion. Okay, det her det giver ingen mening. Drink in hand, lost my discretion. Okay, jeg tror vi er nødt til at tage et nyt stykke, fordi det her det er for åndssvagt, det giver slet ikke mening. Jeg tror vi skipper, når han har svaret. Jeg er faktisk virkelig spændt på at se, hvad han svarer til det her, fordi det her det giver overhovedet ingen mening. Overhovedet. What have you done now? Okay, så han skriver, hvad har du nu gjort? Hvad har du nu lavet? Tænker han, jeg har lavet ballade eller sådan. Også fordi jeg står drink in hand, så han tænker til. Bad girl. Det næste, det er sådan, I'm curious for you, turn me on. Og det er måske lidt grænseoverskridende at skrive til min far, fordi så ved han, det er en joke, hvis jeg står og siger, jeg tænder på ham. Så jeg tænker, at vi går frem til omkvædet nu. Så nu skriver vi. Hvor er det latterligt det her. I kissed a girl and I liked it, the taste of her cherry chopstick. Okay, så nu er vi bare gået direkte til sagen, og til jer, der ikke er særlig gode til engelsk, har jeg bare sagt, at jeg kyssede en pige, og jeg kunne godt lide det. Og jeg kunne godt lide smagen af hendes kirsebær lepromade. Jeg tror, man kalder det chopstick. Ej, jeg er virkelig spændt på, hvad han siger her. Det kan godt være, at han ved, det er en prank nu, tror jeg. Nej, fordi det her, hvis han ikke synes, det andet var en prank, så det her det er mere realistisk at sige. Sophia, what are you saying? Lad os gå videre. Okay, så jeg skriver, så siger jeg egentlig nu, at jeg kysser en pige igen. Jeg kunne godt lide det, og jeg håber ikke, at min kæreste har noget imod det. Men det føles så forkert, men alligevel så rigtigt. Jeg tror, min far tænker sådan, hvis du har kysset med en pige, hvorfor skriver du det så til mig sådan der? Det lyder nærmest, som om jeg sådan siger, jeg har været min kæreste utro, men jeg kunne godt lide det. Og jeg elsker at lave de her videoer, jeg synes, det var skide sjovt sidst. Bortset fra slutningen, hvor det gik helt galt, men den kan jo ikke gå galt med min far, fordi han elsker mig. Og vi kommer altid til at være gode, så jeg tænker, at den her, den kan kun blive akavet. Den kan ikke gå galt. Så den er meget safe, den her. Are you crazy? Are you drunk? Okay. Han siger, er du skør? Er du fuld? Så nu tror min far, jeg er fuld. Det giver meget mening. Jeg tror faktisk også, han ville tro, jeg var fuld. Okay, det næste, det er sådan, I don't even know your name. Så det giver ikke rigtig mening med min far til at sige, I didn't even know her name. No, I don't even know your name. Okay, så jeg ændrer en lille smule, men ellers så ville den bare stoppe nu, så havde det ikke været sjovt. I sangen så siger han sådan, jeg kender ikke engang dit navn. Det var meget sjovt at eksperimentere med at kysse med dig. Det kan jeg ikke rigtig sige til min far, så jeg har sagt, jeg vidste ikke engang, hvad hun hed. Og det er lige meget, fordi det var et interessant spil. Den her lyrikprank er meget sjovere end den anden. I think you need to think about what you're doing. Nu tænker min far, jeg rådte mig ud i et eller andet lort. Så han tænker bare, Sofia, hun er fuld, hun er kysset med en pige, hun skriver en masse lort. Skal lige sige, klokken er 10 om aftenen, så jeg kunne faktisk godt drikke, bortset fra din tirsdag. It's not what good girls do. Not
nu siger jeg, det ikke var gode piger burde gøre. Og det var ikke, det er ikke sådan, de burde opføre sig. Måske fatter han det som om, at jeg siger ja til at have gjort noget dumt. Jeg burde ikke behave sådan her, fordi jeg er en god pige. You can say that again. Det giver ikke nogen mening. Jeg tror egentlig bare, min far, han tror, jeg er fuld lige nu. I think we need to talk. It's not what good girls do, not how they should behave. Så siger min far, you can say that again. I think we need to talk. Hvad er han sur over? Jeg forstår ikke rigtigt, hvad han vil snakke om. For nu siger han, vi er nødt til, vi skal snakke. Sådan. Nu skal han ved med at skrive. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, han vil snakke om. I'll call you tomorrow. Nu skriver vi sidste sætning, og så tænker jeg, at vi står med den her. Og forresten, hvis I undrer over, hvorfor han hedder Daddy, det er fordi, at det er sådan farmand på engelsk. Og jeg altså kalder min far Daddy. Det var faktisk en virkelig sjov historie, da jeg gik i børnehaven. Så sagde jeg altid Daddy, da han kom. Og så troede alle mine venner, at han hed Daddy. Fordi de ikke vidste, hvad Daddy betød. Men det betød farmand, hvis I ikke vidste. Det her det er faktisk sjovt, fordi i sidste lyrik prank, så gik det helt galt. I think you're confused right now. Are you sure you aren't drunk? Og nu skriver han, du er meget forvirret lige nu. Er du sikker på, at du ikke er fuld? Jeg tror bare, han tror, jeg er fuld og dum lige nu, hvis jeg skal være helt ærlig. Skal jeg skrive en sidste sætning? Okay, jeg finder lige en sætning i lyrikken, der passer godt til nu. Og så tænker jeg, vi stopper. Hard to... Okay, så jeg prøver at ændre den lidt, så det giver mening. Hard to resist, so touchable, too good to deny it. Så skriver jeg bare help. Så nu ændrer jeg sådan lidt. Det må vi godt, så det giver lidt mere mening. For ellers så tror jeg bare, at min far ringer til mig lige nu og siger, hvad fanden laver du? Og sådan ikke særlig sjovt. Så nu skriver vi den her, og så lukker vi den. Min far, han er sådan en, når han kan ikke lide at drikke mig meget fuld, så jeg tror, han er irriteret på mig lige nu. So call me. Okay, jeg tænker nu, at jeg ringer til ham i stedet for at skrive videre, fordi jeg tror, at det er meget sjovere. Okay. Tag den lige. Og nu tager han den. Ikke. Hvorfor siger han, at jeg skal ringe til ham, og så tager han den ikke? Tag den, tag den, tag den. Han lægger på nu. Okay, jeg tror, min far han er sur, fordi han lægger på. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal stoppe den her video. Okay, så nu skriver vi bare, it's a prank. I'm not drunk. Så nu har jeg sagt, det er en prank, far. Jeg er ikke fuld. Jeg kan godt forestille mig, at han blev sur, fordi han ikke synes noget sjovt. Min far synes ikke noget sjovt. What? It is... Jeg tror faktisk ikke, at min far ved, hvad en prank er. Hvad fanden siger man, fordi min far ved ikke, hvad en prank er? Okay, I'm not drunk. I'm filming a video. Nu bliver han sur, fordi han har altid sagt, jeg vil ikke være med på din YouTube. Jeg har spurgt flere gange, vil du ikke lave en video med mig, mor? Eller vil du ikke lave en video med mig? Han har sagt, nej, jeg skal ikke være med på din YouTube. Så jeg tænker, han bliver lidt irriteret nu. Det kan også godt være, at han siger til mig, at jeg ikke må lægge det ud. Waiting game. The waiting game. Ups. Se. Nu har han skrevet, ah, I told you not to involve. Nu er han sur, fordi han har sagt, jeg sagde jo til dig, at jeg ikke vil være med i dine videoer. Så skriver jeg bare, sorry. Love you. Nå, by the way guys, den her den er ikke fake. Okay? De to andre var ment til at være fake. Bare rolig, den her den er ikke fake. Min far vil aldrig frivilligt være med i en YouTube-video. Det kan også godt være, at han siger, at jeg ikke må lægge den op. Crazy girl, love you too. Han er ikke sur, han er ikke sur. Super. I think. Okay. Crazy girl, love you too, tror jeg. Tak, far. Så guys, det var i hvert fald det for den her video. Jeg synes faktisk, det endte med at være mega sjovt, fordi han er så ikke styr på YouTube-verdenen, og han har ingen idé om... Og nu ringer min far til mig. Jeg tror bare, jeg synes, det er rigtig sjovt, fordi min far han er meget beskyttende, og hvis jeg sådan drunk tekster ham eller sådan noget, så er han sådan typen, der bliver irriteret og sådan, du skal ikke drikke, du skal passe på dig selv, og du. Håber, I kunne lide den. Hvis I godt kunne lide videoen, så hop ned og giv den et like, og så kan det være, at der kommer en ny lyrik prank. Hvis jeg nu kan finde en, der hopper på den, hvad kan jeg lave en med min mormor? Så hvis I hopper ned og liker den her video, så kan det være, at jeg laver en for min mormor eller mor, for det kunne faktisk være skide sjovt. Jeg håber, I alle sammen får en rigtig god aften dag, og så selvfølgelig husk at gå ned og abonnere, og jeg håber, I alle sammen gerne vil følge med i fremtiden, og selvfølgelig se med i næste video. You all, lots of love. So back to what I was saying.